Hej YouTube. Hej. Hej. Spiller zombie. For satan, jeg kan ikke... Men det er... Der er IP i beskrivelsen til serveren. Og Ja. det... Jeg ved ikke lige, hvor mange episoder, der kommer ud med det her. Det kan være... Det kan være, der kommer en ud... En hver anden dag, eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Jeg kan godt lave en i morgen. Det kan godt være, hvor svært der kommer en ud hver dag, hvis vi kan. Bare hvis vi kan. Men det er også nogle gange, hvor det ikke er alle, der for eksempel, det kan godt være mig og Markus, vi laver en, eller mig og Lukas laver en, eller altså alle tre, eller sådan. Ellers skal det kun være, hvor os alle tre laver det. Er det lige meget? Nu skal vi skrive IP i beskrivelsen. Ja, det gør vi. Ja. Og så... Altså, by the way, den hedder Snapcraft.net. Ja, men... jeg prøver Shams 3 Fire 2000 og kostede 2000 money, så... Men Ja, det har jeg også. jeg er ved at spare op til et bedre svær. Lukas, hvor mange money har du? 2353. Har du votet i dag egentlig? Ja. Wow, jeg ved ikke lige hvordan, men jeg har 2727. Seriøst? Ja. Jeg ved ikke lige, det var som om jeg havde kun 1600, da jeg loggede i går. Jeg er kun Eller der havde jeg 2400, da jeg loggede i går. Nå jo, jeg tror også, det var fordi, jeg nakkede ham der bossen. Ham der log. Jeg kører machine gun. Og så kan Joni vise jer, der er sådan en minishop. Du trykker højt. Eller når bossen kommer, går vi så ikke op i skjulestedet, så vi ikke dør med det samme. Jo, det kan godt være, at I synes, det er lidt dybet, men... I kan selv prøve, hvordan det er at kæmpe mod ham. Vi har ikke lige helt gode svær endnu. Og heller ikke godt armor. Nej. Jeg er den eneste, der har. Faktisk ikke noget armor. Markus er Ja. godt armor, men det var heller ikke så godt, han købte det på grund af. Så er det bare 1000 år til, at han får sådan diasfør i Shams IV. Men jeg kan lige vise jer. Det her, det er ikke den shop, hvor man køber alt det der, men det er bare sådan, hvor man kan købe bazooka og sådan noget. Og vi venter lige lidt. What, der spawnede en, og så kom der 3 ud af det. Ja, det er sådan... Men jeg siger bare lige, vi kommer også til at lave en hel masse let's play på 9tx.org. Der er et halvt liv. Og den skal vi også sende Prolent. Ej, det er pinligt det her. description til. Løb bare løb. Ja. Ja, det sker nogle gange. Så skal han dit og dat. Men han er ikke død endnu. Meget heldig. Nå. Så mig og Markus er alene nu. Ej, han kommer lige lidt. Sikkert. Men som sagt, vi kommer også til at spille på 9 til, hvis I ikke kender den, så skal Jonas sende et link til den, ja. Og sværene, de kan ikke gå ud på den her server, så I skal ikke købe 2 stensvær, for eksempel, som Markus han kom til. Ej, undskyld, jeg skulle lige hurtigt ned. Ja, det er okay. Jon, jeg har fundet ud af, hvad sangen den hedder. Ja, finder jeg. Ja. Altså, du ved, hvad for en I gør. Jo, jeg ved hvad. Den til gymnastik. Ja. Vi har lige vores egne tanker lige nu, så vi taler om alt muligt andet. Jeg fik den høje. Ja, det gør jeg. Luke, i går der spillede jeg mod Glock, ikke? Og det var en mini-zombie, den var mega svær at ramme. Klok i mini-zombie. Ja, Jeg fik næsten alle. jeg fik også mega mange. Jeg også. Jeg så til for dem her. De skader pisse sindssygt. Jeg overlevede. What the heck? Jeg har et liv tilbage. Hvor er I?
Jeg overlevede, selvom jeg var nede ved min mor. What the heck? Jamen, det var mig, der lige nåede at beskytte dig. Ja, Han så Han er er der... bare, tilbage, du det. skal Så er der- bare lige vide, Luke, den healer ikke. Jo, den Den healer. gør. Fuck. Nå. Klamt. Nå. Ej, så døde jeg på grund af en Nu lille kan jeg så. lige vise jeres... Eller weapon shop og sådan noget. Okay, jeg er den eneste inde. Hvis jeg dør nu, så er der ingen mere. Og så... Ja. Du skal ikke dø så. Nej, det er lige meget. Jeg kan join om 3, 2, 1. Jeg ved, det er nok ikke så godt, I ser os dø i den. Det er jo lidt... Okay, jeg har et halvt liv, og jeg er død. Jeg er nået at komme ind. Det er heldigt. Jeg bugger, Okay, det er heldigt, Jon. Jeg bugger, jeg er døde lige igen. Kom du ind, Lukas? Ja. Okay. Jeg buggede åbenbart. Jeg dør nu, så jeg skynder jer ind. Det her, det er noget lort, Luke. Bare lige løb! Jeg kan godt nå det. Jeg er inde. Okay, Og jeg er godt, jeg er inde. oppe i det her sted. Jeg kommer lige op i et skjulested. Ja, vi plejer næsten aldrig at dø en gang af dem her. Så står det bare ikke. Jeg kører bare lidt dårligere med det her optagningsværk. Og Ej, der står altid en zombie derinde. De er mega nederen. det presser mig også nogle gange sådan lidt, når man optager. Så kan jeg næsten ikke finde ud af det lige så godt, som jeg ikke optager. Hvor mange XP har I? Jeg har 2813. Jeg har 4.000. Åh nej, nu er det bossen. Luke, Eller jeg en har... af. Den skal vi Jeg dør vil. Det er så du... Bare gå ud på lavaen. Vi går ud på lavaen, fordi så kan den ikke komme over. Luke, vidste du godt, der var vand her? Man kan bare stå heroppe og campe. Døde du, Markus? Ja. Luke, den tør ikke at gå over. Bare lige Det er bare en det mega way. vild måde at nakke. Jeg skal Sådan snart det. til trommer, så jeg skal lige logge. Nu? Nej. 10 Men jeg vil have den. minutter. Hej. Nå, ja, det var min onkel, der forstyrrede mig. Jeg fik den. Vi klarede mindst til bossen selv. Okay, det var faktisk ikke en vild måde at gøre det på, den der. Men den er også noob, den første, men så skal I se. Nej, den her, man bliver skudt op, Jon. Prøv lige at vise dem, the troll. Nå jo, ja, nu skal I se, hvordan man bliver. Hvis det er sådan en noob, der kommer ind. I skal ikke regne med at gå ind i dem. Prøv at se. Jeg dør. Ja, det tror jeg. Ej. Fuck, de er klamme. Fuck, alle Er det kun mig, der er tilbage nu? Nej, men alle de gik efter mig. Er det kun... Fuck. Ja, jeg skal nok overleve, men... håber, I kommer ind om 1 sekund, fordi der er noget død. De får... Når man først... Jeg dør nu, jeg er oppe i luften. De spammer mig op i luften. Hvis du synes, det er underligt, vi dør hele tiden. Skund, jeg har et liv. Vi er inde. Men det er, Godt, jeg døde. det er pisse sjældent, vi dør sådan noget egentlig. Ja, Bare, men det er bare mega presset nogle gange, når man optager. Fuck, der er mange. Ja, det var den samme klump kom efter dig. Men når man først bliver slået af en, og klumpen kommer, så er man nærmest færdig. Og bare roligt, det bliver sværere at blive på. Der kommer edderkopper med gift, og der kommer skeletter med armor og alt muligt også. Og de kan nakke ind på 2 skud, skeletterne. De giver mega godt i money, dem der. Jeg synes, de der lynmænd, de giver bedst. De giver 10. Jeg synes, det er bosserne, der giver bedst. Ja, okay. De giver sig selv. Ja. Jeg har aldrig prøvet boss nummer 40. Ej, de her, de er mega klamme, og der kan man ikke sprinte. Det højeste wave, jeg er kommet til, det er... Det er den, hvor vi ham, der er den syge. 47. Nej, det har du aldrig prøvet. Nej, 37, men jeg sorry. Jon! Hvad? Tjek, hvor den skyder mig hen. Hvor er det vildt. Og Jon, hjælp mig, jeg er bugget. Du bliver pånet. Det er ikke engang sprint. Jo, det kan. Nej, man kan Jon, ikke... prøv at kigge ind i spawn. Jeg ville prøve at opsætte en zombie til at gøre noget mega vildt. Jon, prøv at kigge, hvor jeg er henne i spawn. LOL. Kan du komme herop, bare Markus, hva? Hvordan kom du op? Det er bare dem, der de skyder en op. Luke, prøv at se, hvor jeg er. Prøv at gå udenfor og kigge. Hej Luke, jeg er heroppe. Prøv at se, Luke. Hvad synes du om det trick?
nak dem. Markus han prøver bare at komme op. I believe I can fly. Nu skal de dø. Er det ikke neden, jeg har træsvær? Du skal jo købe stensvær. Jeg har råd, hvis jeg vil, men jeg spørger bare op til diamondsvær. Jeg har så lidt penge til. Jeg mangler 600 før at kunne få diamondsværet. Det koster 4.000. Det koster 4.000. Nå Ja, jo, fordi med sværet. Jeg Nej, sælger jeg kan godt ja. få det nu. Jeg kan få det nu. Kan du? Man får 1.000 af det der stensvær, hvis man sælger det. Hvor mange penge har du? Er du okay lige hurtigt i live, og så sælge sværet, og så lige gør det der? Hvor mange har du? Jeg har 3.000. Ja, du køber bare Jeg har det. 4.000 nu. Men det koster ikke kun 4.000. Jo, jeg fik det. Det vil jeg fandme gerne se. Ja. Sharp, nu siger vi nok baguette. Det Kom har jeg ind. ventet hele mit liv på det. Og hvor vildt. Eller kan man godt page på, ligesom du godt kan page mig, Markus? Bare lige page mig en, bare lige. LOL, jeg kan nakke de der grønne der på 5. Det kan jeg ikke. 7 slag kan jeg nakke de der grønne på. De Og skal jeg have mangler mega bare så mange. lidt penge. Der er nogen, der prøver at join vores game. Prøver. Ja. Jeg dør nu. Det var lidt vildt, du har fået det der. Ja, det synes jeg. Det sparer jeg fandme også op til. Ellers bare op til VI. Ej, det kommer til at tage pisse lang tid. Nej, det koster bare 6.000. Hvad sparer du op til, Lukas? Jeg tror måske, jeg prøver at spare til VI. Men det svært her, det fungerer lige godt. Fint nok. Ja. Jeg får 700, så skal Okay, drenge, jeg skal logge nu. Vi ses. ses. Jon? Yes. Godt, du er der stadigvæk. Ja. Men ja, det er lidt meget. Ja, nogle gange så skal de sgu altid gå med i videoerne. Ja, det er sgu lidt pinligt nogle gange. Jeg synes alle sammen, de går efter mig. Ja, men minizombien, den går sgu også efter mig. Hey, Lukas. Jon! Jeg kan se, du dør nu. Der er mange, mand. Jon, du tager bare løs, ikke også? Du må godt tage nogle af mig Du også. døde ikke? Jeg dør snart. Døde du? Nej, jeg er ikke død endnu. Dør Men du det gør jeg snart? også snart. Jeg har 5,5. Nej, jeg har 4,5. Men jeg åbner dem. Jon, der er en, der skubber mig ned. De er ikke vilde nok mod mig. Jo, jeg har 3 liv. Gå nu væk. Gå nu tilbage. Jeg har 1 liv. Er det Jeg går ud i mit lavaen nu. Yes, de har 2 liv. Luke, nu nakker jeg dem bare med 2 liv. Lol, jeg har allerede 200 kroner. Luke, jeg synes bare, du skal spare op til det der Sharpness. Jeg kan næsten ikke klare mig med sådan en svær der i lang til sådan en Sharpness 3. Det er så lort. Men jeg dør nu. Men du er jo ved lavaet. Ja, jeg er lige ved sådan af. Og jeg får bare alt money. Jeg får alt money. Jeg får bare alle zombierne mod mig. Nej, der var en noob, der joinede scan. Okay. Han har også diasvær. Ej, hvor er det klamt, hvordan kunne jeg blive slået der? Ud til ham. Ud til Lukas. I skal sgu da ikke dø. Hvad hedder nuben? Luke, mange money har du? Jeg tror, han livede igen, nuben. Nej, han er bag mig. Luke, hvor mange money har du? Kan du komme herud, din lille lorte zombie? Men hvor er du dum. Fuck. Ja, Jon, jeg fik ham til live.
Ja, men det er klamt. Han slog mig ned. Døde du? Ja, Jeg dør nu. er det ikke underligt? Han slår os ned i lageret med en bazooka. Nej, han er sgu ikke livet endnu. Er han ikke fucking klam, mand? Han ødelægger sgu da lort. Skal han dø? Jeg døde. Jeg er inde. Vi er meget bedre, når vi kun spiller 2 på grund af. Han joiner igen. Gør han? Nej, han joiner den anden game jo. Hvor mange liv er du tilbage? Jeg har fuld. Det var vildt. Nej, Så jeg tager den nu, jeg vil have there you are. Han joinede igen, Luke. Nej, det er den anden en. Jeg får ham til lige. Det er en syg en, Luke. Det er sådan fuld enchanted. Og lige se, hvad er dit svær i? Luke, han har det sygeste svær. Ja, man kan da se, at han er nok back. Er vi enige om, at vi spiller indtil runden den går helt i lort, så vi skal starte helt for ny på grund af at alle dør? Ja, men det er fint nok ham der Diamond, men han er inde. Han kan hjælpe os. Og jeg er næsten... Og der er rigeligt zombier til hver. Luke, jeg tror, når den kommer til at vare helt op i runde 30 og sådan noget. Og det er lidt pinligt, fordi så dør vi hele tiden. Ja, men Jon, det er jo også mega sygt. Nej, Luke, vil du ikke være med til, at vi sparer op til Iron Armor, når vi har købt det der Charm CV? Jo. Ja, så køber jeg også Charms IV. Ja. Jeg skal have risengrød til aftensmad i dag. Du har risengrød? Ja. Hvad skal du have? Det ved jeg ikke, jeg skal karate i aften. Får du så ikke aftensmad der? Selvfølgelig. Fuck, der er mange zombier efter mig. I har bare ikke så meget tid til at lave det så der. Nej. Mit XP, jeg har 5.500 eller næsten 5.000 eller næsten 500. Jeg ved ikke sådan, må jeg lige se hvad level... jeg er level 4, hvad er du i? Eller, Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg er level 3 kun. Okay. Du har ikke tid til at skrive nu. Prøv at vente, jeg tager lige over, sådan du ikke dør. Hvis du dør. Døde du? Eller dør du? Nej. Jeg tænker sådan, var alle zombier. Og jeg er level 3. Jo. Jeg spillede også rimelig lang tid der, hvor du var lukket af. Bare lige lyst til det. Fordi... Eller jeg spillede lige en runde færdig, indtil jeg døde. Eller jeg døde faktisk ikke, jeg skulle bare lukke. Jeg er jo en Diamond, men er livet. Nej, han er herovre. Og der er en anden noob, ham der igen. Det er ham igen, Luke, ham der creeps. Ja. Ja. Nå, det vil jeg gerne. Hvad siger du? Nå, ja, okay. Jo, jeg kommer. Yeah, I'm so lonely. Han kommer igen. 100. Næsten. Jeg er ikke lige 100, men... Jeg skal lige finde ham, så jeg kan beskytte ham. Det er jo... Hvor er alle de andre henne? Det kan sgu overhovedet ikke. Satan, men jeg kan sgu ikke.
Wow, fuck. Oh, wait. Nej, jeg hader de der lyn, nogle de owner. No! Blev kigget. Jeg skal klare alt det her lort alene nu. Jo. Oh. Oh. Er jeg bare vild her, eller hvad? Ja, han kom ind igen. Lad nu være din lortezombie. Så. Nej, det må jeg undskylde til. Der var lige problemer igen. Det er ikke godt. Jeg kan ikke lide mig selv, for jeg gør sådan noget. Der er syg bane, der kommer ind til Diamond Man der jo. Ja, jamen, det var ham den samme. Nå, der kom en til. Hvad har han? Normalt sfære. Det ligner han hacker. Nej, det er Clock. Er han der? Ja, han løb pludselig bare, jeg spawnede bare lige foran ham. Luke, let's camp. Ej, vi er freestyle. Jeg går fandme mod ham. Fight to the end. When is he dying? I want the money. Jeg fik dem. Hvor mange fik du? Ja, det ved jeg ikke. Jeg har i hvert fald 677 nu. Kæft, du er Luke, skal jeg prøve at købe en bazooka? Jeg prøver det. There we go. Er du klar? Edderkopper. Nej, han stod vejen. Jeg ramte ham i stedet. Fuck, det er bare sådan en noob, han kan ikke engang smadre en edderkop. Jeg mangler 200 money for at kunne få. Husk, du får 600 kroner for at sælge dit sværd, ikke? Nej, 700. Hvad kostede det? Det kostede jo kun 1200. Nå ja, men jeg får jo også, hvad du skal også lige tænke på, jeg får også min brystplade. Jeg dør nu jo. Nå jo. Nej, bare du, det er ikke. We're gonna take him. Ej, det er ham der den klamme KS'er fra i går af også. Den er nede i jorden. Fuck, du hacker. Bøllebob. Klamme svin skal sgu da ikke hacke nu. God, you recorded, bitch. Skulle ikke optage. Man skal ikke hacke, når vi er i gang med at optage, sgu. Så tror de bare, vi er en af dem, der hacker. Men så der er gået ud, Jon. Der kom det igen. Vent lige, jeg lige var lige for at købe noget iron armor. Nej. Det koster 800 kroner for en chestplate. Ej, jeg kan først join. Nej, der er en anden, der er join med. Nej! Hvad er det for noget lort? Hvad er Markus, vi fandt? Ja, there we go. Der er en noob, han har en diamond chestplate uden noget sværd. Er han ikke mega dum? Edderkopperne, det er det værste, der er i det her, synes jeg.
Ja, de har mega meget liv. Gå nu væk med dig. Ej, der er en noob derinde, mand. Hvordan kommer han derind? Men han svømte derind. Ja. Jeg har åbnet i din hacker. Okay, jeg dør nu. Ej, Nej. han kører som ikke ham der. Ej, Luke, kunne du godt huske den intro, jeg skulle have? Der er en til... Nå, det er ham. Luke, kunne du huske den intro, jeg talte om i skolen? Hvad? Nå jo. Hvad er det? Hvor kan en noob camper? Noob. Kan du måske der? Og måske lidt bedre end dig, hva'? Noob. Ja, der er en anden der hjemme. Det er en noob igennem normalt gidsler. Jeg synes altså ikke, det gør noget, de joiner. Fordi der er rygende zombier til hver, kan man sige. Den er meget liv. Jeg fik moneysen for den. Hvem fik jeg? Jeg havde bare skadet alt på zombien, så kom du bare one-shottet den. Ej, hvordan du var? Sorry. Hvad havde den der med pøjsen? Alle de korser mig bare, gå nu væk. Døde du? Nej, men de korser mig bare med i den der new. Lige nede. Jeg hader korser. Nej, ikke sådan en zombie med guldsværd, de er mega sindssyge. De giver ild, ikke? Ja. Nej, det er stadig dem med gift. Fucking man. Der... Altså... I want to join. Let me in. Let me in. Han gjorde bare fordi jeg gjorde, mand. Fuck, de er syge. De er mega kloge, egentlig. Hvad er det for en svær har de? Hvad? Hvis der både giver poison og ild. Og så kommer der en edderkop. De der edderkop, de kan bare hoppe over lavaen. Ew. What? Nå, det var ilden. Vi dør, Luke. Wow. Ej, jeg er inde, så dør vi ikke. Aha. Ja, for du er den bedste. Ej. Det er nok ham, der er diamanden. Ej, det er nooben, der står inde bag det der hul, der er tilbage. Og ham med hånden. Ja. Jeg kan ikke dø. Det er... Det var ham, der er tilbage, altså alle sammen. Det burde være, at det var død. Prøv at se, han står bare. Luke, prøv at se. Han har det faktisk ikke vildt træk, han har. Prøv at se, Luke. Han slår dem her, prøv at se. Ja, der kommer de jo for at tage en. Er han ikke mega noob? Nu lad være med at kåse mine zombier. Okay, knæk. Prøv at se et par edderkopper. Og så gør ham der det fandme. Nej, det edderkopper igen. Ej, de er mega nede af edderkopperne. Jeg er død. Hvordan helvede kan edderkopper løbe så hurtigt i det hele taget? De kommer fra alle sider. Jeg synes altså, han er klar, ham der nooben. Ja, han KS'er hele tiden og sådan noget klar. Nu kommer alle derfra.
Nu må de skulle styre et... Så vil de den ene vej, og så vil de den anden vej, og så... Nå, fuck det. Lolly. Nej, ups. Nej, vi skriver Lolly. Jeg døde. Nej, døde du? Ja, skynd dig ind. Ja. Alle døde. Ses YouTube. Hej, hej. Hej. Hvorfor? Fordi... Nu kan vi ikke lige hurtigt tage en 1 vs 1 så. Jeg player 1. Skal vi også optage den? Kan vi godt prøve. Vi må måske i biografen i dag. Ja. Okay, hvor er du henne? Du er den gode bane. Jeg kender ikke det her. Optager du? Ja. Hey. Har du ikke slukket videoen nu da? Nej. Ej, så kommer du der. Jeg prøver igen. Okay. Altså, jeg tænkte, der var en anden, han bare faldt ned i hullet. Lad os lege gaming-leg. Og det kunne vi også prøve en dag, jo. Vil du være med til det? Lave en video af det? En gaming-leg? Mm? Hvorfor det? Det er da også sjovt. Se, der render Nyben. Han render sgu dernede. Han er en lille myre. Han render. Du kan ikke engang se mig. Jeg kan. Jon! Det er du. Nu kan du ikke se mig. Jeg kan. Du kan bare ikke finde mig. Jo, jeg så dig. Okay, hvor er jeg henne nu så? Op i dør. Nå ja, jo, hvis man dør, så mister man penge inde i det her. Hvad mener du? Jeg har lige mistet 100 kroner, for jeg er død. Gå ud! Jeg er fjernsynen. Får jeg pengene? Ja, du får 100 Nej, kroner. jeg fik ikke 100 af dig. Nej, men hvis man dør, så mister man 100. Så lad være med det. Jeg har lige mistet 100 kroner ved det. Er du sikker? Ja. Så er det jo lort at spille, er det ikke? Nej, det er sjovt nok. Er du stadig inde? Mhm. Vi prøver bare at nakke hinanden alligevel. Bare sidste gang, jo. Ej, det er mega nybet. Det er sjovt. Man mister ikke 100 kroner. Nå, jeg fik 100 kroner. Gjorde du? Ja. Jeg mistede ikke 100 kroner. Ja, det er fordi før der vandt du over mig, og nu vandt jeg over dig. Men jeg fik ikke 100 kroner af at vinde over dig. Nej. Skal vi prøve en til? Okay. Må jeg lige prøve at nakke dig, så bare lige for at se? Nej.
Du bestemmer, om jeg bare må nakke der. Det er en smart måde. Jo, jeg mistede 100 kroner. Ja, ikke hvad? Det er først, når man kommer ind i game, man gør det, er det ikke? Jo. Jeg gemmer mig altid bare. Ved du godt, hvor jeg er? Mhm. Hvor er jeg så? Du er der, hvor jeg var før næsten. Der er mega mange gode parkourbaner indtil. Du kan ikke se mig, kan du? Jeg har fulgt i før. Jo, jeg har fundet et lille sted. Luke, Mhm. må jeg lige nakke dig og få mine penge tilbage? What, jeg har mistet mine penge. Okay. Jeg har bare lige pludselig mistet mine penge. Jeg tror, at man mister 100 kroner af join bare. Tror du det gør? Nej, jeg har mistet kun 45 kroner nu. Men det var også det, jeg gjorde. Nej, 50 kroner. Ja, det var også det, jeg gjorde. Et eller andet i den stil. Hvor er du henne? Det ved jeg ikke. Det er næsten umuligt, at komme op til mig. Nej, nu restarter serveren. Brugte vi så ikke penge på ingenting? Jo, jeg gider ikke mere nu. Hvis det synes du. Nej.